With escalating tension in the Vegas sector, the whole Confederation is on a knife edge. Will these unprovoked attacks continue? Will the diplomatic probes be successful? We can only hope. I regret to report that all diplomatic avenues with the Kilrathi have been exhausted. It is now clear they have no interest in coexisting with us or any other race. It is my sad duty to inform you that as of 6 a.m. this morning, we are formally at war with the Kilrathi. God help us all. Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i science fiction filmen Wing Commander fra 1999. What's the fleet's position? We're spread out all over the sector. The earliest our advance elements can reach Sol is 42 hours, and that's taking risks with the jump, sir. Give me the Vega and Sol sectors. Estimated Kilrathi fleet's position. Projected time of travel to Earth, 40 hours. Locating main Confederation fleet. Estimated time to Earth space, 42 hours. A mere 2 hours could decide the outcome of this war. Signal all ships to mark our course and make full speed for Earth. I need to know what the Kilrathi are up to, Richard. Do we have any more ships left in Vega? Just one, sir. The Tiger Claw. Computerspil-filmatiseringer. Jamen, det er jo nærmest en genre i sig selv. Og det er sådan en genre, vi elsker at hade, fordi gang på gang, så bliver vi skuffet over computerspil, filmatiseringer, men så alligevel en sjælden gang imellem, så er der en af dem, der rammer plet, og det gør jo, at vi sådan naivt bliver ved med at håbe. Hver gang vi hiver fat i en ny computerspil, filmatisering, så tænker vi, åh, det kunne være denne her også ramme plet. Jeg havde ikke rigtig noget forhold til Wing Commander computerspillet. Det var ikke et af de spil, jeg spillede dengang, det kom frem. Så jeg havde ikke rigtig nogen illusioner om, at det var en fantastisk film, det her. Jeg mindes, at folk fablede om Wing Commander computerspillene, dengang de kom, og hvor genialt det var. Og det var vist nok specielt, fordi Mark Hamill, han jo dukkede op i rigtig filmede scener i de her computerspil dengang, og det er altså meget fint, hvis man vil spille et par timer af sin tid, så kan man gå på YouTube og sidde og finde anmeldelser og gennemspil af de her gamle Wing Commander-spil og se de her cut-sekvenser, de her filmsekvenser med Mark Hamill, og det er faktisk meget sjovt. Men sådan er det. Jeg har ikke det store forhold til det her franchise, så jeg starter lidt på en frisk. Og som altid, vi fokuserer jo i de her anmeldelser, vi fokuserer på filmen. Og ideen er jo også, at man skal helst kunne sætte sig ned og se den her film, uden overhovedet at vide, at der er et computerspil. Så med de tankerne, lad os kaste os over Wing Commander. Historien udspiller sig i fremtiden. Vi er i det herrens år 2654, og menneskeheden ligger i en kamp mod en kattelignende race af rumvæsener kaldet Kilrathi. Og da historien i den her film starter, så angriber de her Kilrathier en rumbase, og så stjæler de en navigationsdims, der kan lede dem videre direkte til jorden. Og man må endelig sige til, hvis jeg bliver lidt for teknisk i den her anmeldelse. Under omstændigheder, denne her navigationsdims, den vil kunne lade den her flåde, den her Kilrathi-flåde, nå frem til jorden på blot 40 timer. Og hvis vores egne styrker, som er et eller andet sted ude i verdensrummet, de sådan vender rundt på en tallerken og tonser tilbage for at forsvare planeten, så kan de være tilbage til jorden efter 42 timer. Så det vil sige, at de kommer 2 timer for sent. Og det er derfor, at den her admiral Tolwyn, han må finde på noget andet. Så han sender en tophemmelig besked afsted til hangar-rumskibet TCS Tiger Claw. Deres opgave bliver simpelthen at forsinke den her Kilrathi-flåde så godt de kan, sådan så jordens styrker kan komme tilbage til planeten og forsvare os.
Og den her besked bliver sendt afsted af omveje. Den bliver sendt afsted via et lille rumskib, der netop har kurs mod det her hangarskib. Og ombord på det her lille rumskib, der er First Lieutenant Christopher Maverick Blair og First Lieutenant Todd Maniac Marshall. Og de her to nye rekrutter, de skal altså slutte sig til en gruppe garvede piloter, der flyver fra det her hangarskib Tiger Claw, og de er alle sammen under ledelse af den her commander Angel Devereaux. Og det er faktisk sådan mere eller mindre plottet i den her film. Altså, vi har de to nye hotte piloter på det her hangarskib, og det her hangarskib får til opgave at forsøge at stoppe fjendens flåde, eller i hvert fald forsinke den nok til at jorden kan blive forsvaret. Og ja, i sagens natur, fordi vi har den her tidsramme, vi har, så udspiller hele handlingen sig i den her film faktisk basically over 40 timer. Så det er Wing Commander. Og denne Wing Commander spillefilm er instrueret af Chris Roberts. Han har også instrueret Wing Commander computerspillene, eller i hvert fald nummer 2, 3 og 4, hvor mange det nu er. Så ja, det er ham, der ligesom er hovedkraften bag den her franchise på et eller andet plan. I hovedrollen som Lieutenant Christopher Blair, der har vi Freddie Prinze Jr., og ham har vi jo sådan set haft i kassen før i forbindelse med Summer Catch. Han fik sit mere eller mindre store gennembrud, tror jeg, man vil sige, i I Know What You Did Last Summer i 1997, og så var han jo også med i Scooby-Doo i 2002. Jeg mener, jeg aner ikke, hvad han laver i øjeblikket, for det var så meget, jeg satte mig ind i ham. Som Lieutenant Commander Angel Devereaux, der har vi Saffron Burroughs, og hende har vi også haft i kassen før i forbindelse med Enigma fra 2001. Det er hende, der spillede den kvindelige hovedrolle i Deep Blue Sea, og så vil man muligvis også kunne huske hende fra One Night Stand i 1997. Så er det Matthew Lillard, der spiller Lieutenant Todd Maniac Marshall. Ham kender vi jo fra Hackers og Scream, og så var han også med i Summer Catch, og så var han også med i Scooby-Doo. Han spiller jo Shaggy i den, og åbenbart så er ham og Freddie Prinze Jr. de sådan gode venner i virkeligheden, så det var meget sødt. Så har vi Ginny Holder som Lieutenant Rosie Forbes, der er en smuk sort pige, som Maniac Marshall, der han får et godt øje til. Hun har tidligere været med i sådan noget som Mandalay, altså Lars von Triers film. Og så dukker der, det er sådan de unge folk i den her film, og så dukker der en masse garvede skuespillere op, også til at være sådan generaler og ledere i diverse positioner. Vi har Chick Icario som Commander James Taggart, og ham har vi jo også haft i kassen før i forbindelse med GoldenEye, og vi husker ham alle sammen fra Nikita og Bad Boys og Crying Freeman. Han havde virkelig sin storhedstid der i 90'erne. Så har vi Jürgen Prochnow som Commander Paul Gerard, som er nummer to guy der på det her rumskib, Tiger Claw. Og ham husker vi fra Dune og In the Mouth of Madness, Judge Dredd, Replacement Killers. Igen også en herre, der havde en masse gode film i 90'erne. Så har vi David Suchet som Captain Jason Sansky. Det er altså ham, der er leder på rumskibet Tiger Claw. Og skuespilleren kender vi jo fra Poirot, altså tv-serien, hvor han spiller Agatha Christie's Poirot-karakter. Og han var også med i Executive Decision. Fantastisk 90'er actionfilm. Jamen, det er godt. Og så har vi David Warner som Admiral Tolwyn, som altså er ham, der sender den hemmelige besked afsted og forsøger at få hele vores plot i gang. Basically, og David Warner har jo lavet tonsvis af ting. Han er jo rent faktisk også med i The Mouth of Madness, som Jürgen Prochnow også er, og så var han med i Titanic og sådan noget, så et par år før den her. Så ja, han er jo en af the good old guys. Og derudover så har vi også Hugh Quashie, tror jeg man siger, som Lieutenant Ubuntu. Han er meget sjov, fordi det er ham, man muligvis skal genkende som Captain Panaka fra Star Wars Phantom Menace. Han dukker op i den, og så er det meget sjovt, han også spiller sådan lidt samme rolle i den her, egentlig, som jo kom ud samme år. Så sådan er det. Det er rollelisten sådan umiddelbart her i Wing Commander. Two drowsies on your tail. One above, one below. You got 5, maybe 10 seconds. Clock's ticking. What do? Simple. I go vertical and inverted. Do a 180 at full throttle. Apply brakes.
and drop him behind him. Bang, you're dead. Not fast enough. Drouth is too quick, particularly in a climb. You're just taking a missile up your tailpipe. Okay, let's reverse the situation. You're locked on a Drouthy. It goes evasive, enters an asteroid belt. If I'm locked on, there's no such thing as evasive action. And you're dead again. You see, it's an ambush. 5 or 6 fighters hide behind rocks the size of your swollen head and pounce. A Kilrathi gangbang. What's the matter, Did I bruise your ego? No, I'm just, not used to getting combat tips from a grease monkey. That's all. Lieutenant Commander Devereaux. Your wing commander. Tak skal du ellers have. Man får godt nok lidt af et 90'er flashback, når man ser den her film. Faktisk er det en lille smule svært at tro, at den er fra 1999. Den er samme år som The Matrix. Den er 2 år efter Starship Troopers. Men ærligt talt, så føles det som om, den burde høre til i starten af 90'erne. Sådan side om side med The Lawnmower Man og Super Mario Brothers og The Flintstones. Når man ser den her film, så virker den håbløst forældet, ligesom før omtalte film. Plus, den kommer jo altså også, den her film, den kommer jo altså i forbindelse med Babylon 5 tv-serien, som kørte fra 93 til 98. Og den tv-serie leverede jo også sådan nogle computergenererede rumkampe, og der var sådan lidt samme intergalaktiske krig, plot. Men det var en fremragende tv-serie, når den lige kom i gang efter første sæson. Og dybt kompliceret drama, og dybt altså, karaktertegninger, der var fremragende, og slap afsted med virkelig mange fede effekter på tv-budget. Og den tv-serie, den ligger altså før den her film, og det kan man ikke mærke. Det kan man simpelthen ikke mærke. Den her film virker, som om den burde være nærmest 10 år tidligere, for sådan rigtig retfærdiggøre, hvordan den ser ud. Og bare lige for at være fair, så hjælper det selvfølgelig heller ikke noget, at den her HD-udgave, som jeg sidder og ser i den her forbindelse, den ligner noget, der er løgn. Altså, jeg købte simpelthen iTunes-versionen, HD-udgaven, 1080p-udgaven, som ligger på iTunes. Jeg gad ikke at ofre penge på at hive Blu-ray'en hjem, men ærligt talt, så tror jeg heller ikke, den er meget bedre. At dømme efter de anmeldelser, der er Blu-ray'en, så ser den også forfærdelig ud. Og for de anmeldelser, der er Blu-ray'en, beskriver ligesom de samme fejl, jeg kunne se i iTunes-versionen. Så jeg tror desværre, det er så flot, som den her film er. Og det betyder altså, at den her film ligner engang mudder. Allerede fra start ligner den mudder. Credit-sekvensen i starten ligner simpelthen noget, der er overført fra VHS. Det bliver en lille smule bedre senere, men det er stadigvæk, altså den er fuld af mørke, uskarpe billeder, den her film, og den har det her småfættede computer-effekt-look fra start 90'erne, og så, som altså ligner noget, der er lavet til tv. Det ligner ikke, det er lavet i HD, og det var det jo nærmest dårligt dengang, men det er sådan helt andet. Altså med andre ord, Wing Commander er ikke en køn film at sidde og se. Og det hjælper naturligvis ikke på hele situationen. Men før vi dykker ned i historien og karaktererne og finder ud af, om de alligevel fungerer, så lad os lige gøre det visuelle look færdigt. Så bare sådan rent praktisk, så ligner den her film altså en spaldlort, sådan rent kvalitetsmæssigt, bare sådan transfermæssigt. Men det bringer os så videre til filmens design og look og scenografi og stil. Og instruktøren Chris Roberts, han har så sagt, at han har altid gerne vil lave en 2. verdenskrigsfilm. Og den drøm, tror jeg, han muligvis har forfulgt en anelse for ihærdigt i forbindelse med, at han lavede den her rumfilm. Fordi den her rumfilm, den følger altså det der 2. verdenskrigskoncept. Så det betyder, at det er hangar-rumskib, vi befinder os på. Interiøret i det ligner en ubåd. Den har de her store metaldøre med sådan bløde kanter og det her store runde hjul på midten, som man bruger til at låse døren med, præcis som vi kender fra en ubåd. Kontrolrummet ligner noget, der er på en ubåd. Det er lige før jeg forventede, at der skulle være sådan en periskop, der stak ned midten af kontrolrummet. Det er der trods alt ikke, men vi er tæt på. Når det her rumskib, det her hangar-rumskib, det skyder missiler afsted, så kommer de ud i bunden af sådan 2 tubes, der
Altså, og det ligner simpelthen det samme som når en ubåd fyrer torpedoer afsted under vandet, og de snakker ovenkøbet også om torpedo tubes og tube nummer D og tube nummer D, når de fyrer de her missiler afsted. Så den springer virkelig ud i det her 2. verdenskrigs stil. Der er ovenkøbet en scene i den her film, hvor rumskibet her skjuler sig fra bomber, der bliver smidt af fjenden, ved at lægge sig ned på sådan en meteor og gemme sig på den. Og den scene, den ligner nærmest på en prik en scene, man vil finde i en ubådsfilm, hvor en ubåd gemmer sig på bunden af havet for dybthavsbomber, der sådan falder ned og omkring den, og de har slukket for alt strømmen og slukket for alt lyset og ligger helt stille. Det er præcis det samme, der sker i den her film. Og de her fighterfly, som vores helte skal kæmpe i undervejs i filmen, de ligner også 2. verdenskrigs fly. Altså de ligner vitterligt noget, der fungerede i 2. verdenskrig, og så har man gemt det i 400 år, eller hvor mange år det nu er, 600 år, hvor mange hver år vi nu end var i. Og så er de her fly blevet banket sønder sammen, så de dårligt hænger sammen med, og så sender man folk ud i dem. Det sådan ligner de her, hvad der umiddelbart vil jeg tro skulle være seje fighterfly. Det ligner de altså ikke i den her film. De ligner noget, der er shot to shit, for at sige livet. Og tanken om, at de her fly overhovedet skulle være lufttætte i det tomme verdensrum, er fuldstændig grinagtigt. Det ser ikke sådan ud, for at sige det mildt. Og til en vis grad, så kan det være meget sjovt, når man overfører sådan en stil, for vi kender fra en ting til noget andet. Altså det her med ubådstilen og overføre den til et rumskib. Det er der andre film, der har haft held med. Men den her film gør det altså for høj grad. Det er for påfaldende, og det virker for urealistisk, og det virker for påtaget. Og det er sådan noget, der distraherer en lille smule faktisk. Og det er virkelig frustrerende, den her film, rent visuelt. Det er faktisk ikke engang det her med det her 2. verdenskrigs-look. Det er faktisk de rumkamp, som vores piloter og vores helte kaster sig ud i undervejs. De er virkelig ringe. Altså, i betragtning af, at den her film kommer fra nogle computerspilsrødder, så skulle man næsten tro, at kampscenen i Wing Commander vil være filmens stærkeste kort. Men det er de bare ikke. Det hjælper ikke, at der er de her ringe 90'er computereffekter, men kampscenerne er mudrede og kaotiske, og ikke på sådan en fed måde, hvor det virker som om, for eksempel som i Battlestar Galactica, den nye serie, hvor det er sådan, nærmest som om det hele er filmet med håndholdt kamera, eller en fotograf, der hænger i verdensrummet. Det er ikke den følelse, jeg får her. Her får jeg bare følelsen af kaos og noget, der er blevet sådan smækket sammen i en fart. Det er svært at gennemskue, hvad der sker, og det er svært at gennemskue, hvad scenen går ud på, hvad der kan gå galt, og få overblik over, hvad det egentlig er, vores helte skal gøre, og hvorfor de skal gøre det. Det giver selvfølgelig ikke en god oplevelse i de her computer, eller de her kampe, som der er, computergenererede kampe, som der er undervejs i filmen, og dem er der en del af, trods alt. Men det her med at forklare os plottet og forklare os, hvad der egentlig sker, det er faktisk et gennemgående problem for den her film. Hver gang den skal kommunikere et eller andet historie til os, så ligesom om det går galt. Som man måske kunne fornemme i plotbeskrivelsen, så er plottet i Wing Commander jo i bund og grund forbavsende banalt. Altså jeg overdrev ikke tidligere, da jeg sagde, at handlingen vitterligt udspiller sig på 40 timer. That's it. Og hele handlingen kan reelt reduceres til noget i retning af, kom, lad os flyve fra A til B, og så stop fjenden. Det er plottet i Wing Commander. Og det er måske også derfor, at det føles som om filmens plot aldrig rigtig går i gang, fordi jeg sidder simpelthen hele tiden og venter på, at der skulle komme noget mere, men det gør der aldrig. Det jeg sagde, det er det, vi har. Altså 40 timers historie, fly fra punkt A til B, stop fjenden. Det er hele plottet i Wing Commander. Men tilbage til det med at kommunikere historien. På trods af det her sygeligt banale plot, så aner jeg faktisk ikke rigtigt, hvad der foregår det meste af tiden. Jeg forstår simpelthen ikke de ting, der sker i den her film. Hvorfor er der nogle gange nogle rumskib, der kan springe gennem rummet, og andre gange er der nogen, der ikke kan det? Nogle gange så bruger de sådan gravity wells, det er lige sådan ormehuller, og nogle gange kan det godt lade sig gøre, andre gange kan det ikke lade sig gøre, og nogle af dem er på nogle kort, og andre er ikke, og der er sådan en masse praktiske ting i det her plot, jeg ikke rigtig forstår. Hvorfor har jorden ikke noget forsvar?
Altså, hvis vi er midt i en intergalaktisk kæmpe krig, så sørger man sgu da for, at en del af flåden er der for at beskytte jorden. Hvorfor er alle væk fra jorden? Og hvorfor har de her Kilrathi aldrig fundet frem til jorden før? Skal de virkelig stjæle en navigationscomputer fra et menneskeligt rumskib, for at de kan finde ud af, hvor vi flyver hen, når vi flyver væk? Altså, det virker så åndssvagt, at det skulle være et problem, at de aldrig har fundet jorden før, og det er derfor, de ikke har angrebet os. Det virker som sådan et lavpraktisk problem. Og alt det her med de her hemmelige beskeder, det forstår jeg heller ikke. Hvorfor? Nogle gange så bliver, skal de her, vi skal levere en hemmelig besked til det her rumskib, så nu skyder vi det afsted i en raket, eller med en disk, og andre gange så kan de bare snakke med hinanden i radioen, og så nogle gange så kommer der sådan en videooptagelse afsted, og jeg forstår ikke, hvorfor nogle gange kan de her signaler spores, andre gange kan de ikke spores, og nogle gange er det for lange afstande, andre gange er det ikke for lange afstande. Altså, jeg forstår basically ikke, hvad der sker med kommunikationen i den her film. Jeg kan ikke finde hovedet og hale i det. Og hvem fanden i helvede løber tør for brændstof midt i rummet? Det er da også en scene, hvor det her rumskib gør. Altså, vi snakker altså om et rumskib, der er milliarder af lysår væk fra jorden, og så løber de tør for brændstof midt i det hele. Det kan godt være, at jeg missede et eller andet med, at der bliver skudt hul i en tank, eller et andet, altså, maybe. Men jeg har så mange spørgsmål til den her film. Der er så mange praktiske ting, jeg simpelthen ikke forstår. Og sådan som jeg, umiddelbart, min påstand vil i hvert fald være, det kan godt være, at jeg har overset noget, men min påstand vil være, at der ikke er nogen konsekvent logik i det her plot. Det eneste, der umiddelbart dikterer, hvad der sker i den enkelte scene, det er, hvad har manus brug for lige i det her øjeblik? Altså, de tekniske og de praktiske detaljer omkring det her univers, vi befinder os i, det synes at være noget, der bliver opfundet fra scene til scene. Så det er umuligt at gennemskue, hvad der kan lade sig gøre, og hvad der er umuligt. Og det er jo et problem, fordi jeg ved ikke, om vores helt gør noget helt vildt heroisk og specielt med sit fly. Han gjorde det der med sit fly. Hvor var det imponerende. Var det det? Maybe. Jeg aner ikke, hvad der normalt kan gøres i det her fly, fordi det har I ikke fortalt mig. Så hvordan i verden skulle jeg vide, om det, vores helt gjorde, var specielt heroisk? Altså, det er bare sådan noget helt praktisk, som filmen ikke formår at kommunikere til seeren, og i hvert fald ikke til mig. Det er i sagens natur lidt af et problem. Men det værste i den her film er nu alligevel skuespillerne og de roller, de spiller. Specielt trekløveret i centrum af den her historie. Hvis man så Starship Troopers og så tænkte, wow, de der skuespillere ligner godt nok noget for Beverly Hills 90210. Det var der mange, der sagde, og det var sådan lidt en joke. Og der var mange, der ikke fangede pointen, at det var lidt meningen. Det var en del af joken i filmen, at de skulle ligne Beverly Hills 90210 skuespillere. Nogle af dem var hun købt med i Beverly Hills 90210. Det var sådan en del af pointen. Det var meningen, de skulle ligne teenage-idoler i den film. Altså sådan fuldstændig, som overhovedet ikke lignede soldater. Det var sådan lidt pointen i Starship Troopers. Men efter at have set den her film, holy crap. Altså Dennis Richards og Casper Van Dien, de ligner garvede Vietnam-veteraner med 3 tours bag sig, sammenlignet med karakteren i den her film. Er du sindssygt? Karakteren i Wing Commander her er totalt sjælløse og forglemmelige, og man tror næsten, det er løgn, og så er de fuldstændig utroværdige som soldater, eller som piloter, eller som noget som helst andet seriøst. Altså tag Saffron Burroughs som Lieutenant Commander Angel Devereaux. Hun skal forestille at være lederen for de her piloter. Altså hun ligner en model med spiseforstyrrelser. Hun ser ikke så ud, som om hun nogensinde har været i nærheden af noget, der er farligere end en neglefil. Hun er sådan iskold og usexet og virker ærligt talt en smule uintelligent. Og det er så hende, der skal stå i spidsen for alle de her seje piloter. Der er ikke nogen seje piloter her, fordi ja, men det er sådan noget helt andet. Og Matthew Lillard som Maniac, altså. Ej, Matthew Lillard har altid været sådan lidt et klamt fjols. Sådan en halssavlende, højt råbende, øretævindbydende fjols. Det er ligesom hans stik at være den der klamme type. Men i Wing Commander er han altså mere irriterende end normalt. Han er ved at slå vores helt ihjel, den karakter, han spiller selvfølgelig, inden for de første 20 minutter.
Fordi den her karakter ikke kan forstå eller lytte til nogen som helst ordre, hvilket er vildt irriterende. Og senere så den her karakter skyld i, at en medpilot bliver splattet ud, fordi han skal spille smart. Og det er jo simpelthen, det er jo Matthew Lillard, der ligesom må tage det på sig, fordi han spiller den karakter. Og han virker simpelthen så, den her karakter virker så inkompetent som pilot, og så ulidelig som menneske, at jeg nærmest begynder med at holde med fjenden øjeblikkeligt, når jeg ser ham. Og han er ikke engang vores lead, men han er bare sådan number two guy, og han er så blød at se på, Matthew Lillard. Og det bringer os så videre til Freddie Prinze Jr. som Lieutenant Blair. Altså, Freddie Prinze Jr. har karisma på niveau med et ballondyr. Han ser dum ud hele tiden. Han har det her permanent måbne udtryk i tværet ud over fjæset, som om han ikke fatter en brik af, hvad der foregår. Han er ikke sej, han er ikke cool, han er ikke sexet, han er ingenting. Han er sådan en klynkende, ynkelig, bløddyr. Et uscharmerende bløddyr er han. nærmest øjeblikkeligt, så vil man bare have, han dør. Altså, dø bare. Dø hurtigt, så vi kan komme videre i handlingen. Men det gør han selvfølgelig ikke, fordi han er helten. Og filmen har i øvrigt givet ham det mest irriterende subplot nogensinde, som jeg ikke gider at gå alt for meget rundt i, fordi det er simpelthen så frustrerende. Men det er sådan et eller andet evne med, at han stammer, den her karakter Blair, stammer fra en eller anden race kaldet Pilgrims. Nogle mennesker, som udforskede rummet i tidens morgen, og åbenbart så hader alle de her Pilgrims, og er mistroiske over for dem. Lidt sådan, som man for eksempel vil være over for japanere i USA i 2. verdenskrig, selvom den her person var født i USA og var amerikaner, så vil man stige sådan underligt på dem. Det er lidt sådan den vibe, man får ud af det her karakter. Han er en pilgrim. Ham kan vi ikke rigtig stole på. Eller det vil sige, det kan man så godt, fordi næste scene, så er der folk, der siger, han kan noget, der ingen andre kan. Lad os skynde os at hyre ham til at gøre det her. Altså, det er om det der med, at filmen ændrer sådan bare lidt på det, sådan afhængig af, hvad scenen har brug for. Altså, i nogle scener så er det et vildt stort problem, og andre scener så er det ikke et problem. Han er pilgrim, og hvad det så ellers er, det er så dumt. Og det er så irriterende, og filmen bruger så lang tid på den her del af heltens historie, der nærmest er ligegyldig. Men det er også fordi, den har ikke andet at tage sig til. Fordi, igen, plottet er bare, at vi skal fra A til B og stoppe fjenden. Så før de sådan når hen til B, hvor fjenden er, jamen, så er der ikke rigtig noget at gøre på det rumskib, så kan de bare lade rundt og opføre sig åndssvagt. Ej, det er virkelig irriterende. Helten i den her film er vanvittigt irriterende. Og alle de her tre skuespillere i de her tre centrale roller, de er vanvittigt ineffektive. Seriøst, Wing Commander må være en af de dårligst castede film nogensinde. Selv de her gamle, garvede skuespillere, som jo udgør supporting staff i den her film, de kan ikke engang redde filmen for de her talentløse leads, fordi hvad fanden skal David Warner stå og gøre i en scene, hvis han skal snakke med Freddie Prinze Jr.? Altså, så er han jo fortabt. Altså, der er jo ikke noget at gøre. Så ej, det er ikke godt. Altså, næsten øjeblikkeligt, når Wing Commander starter, så bliver det tydeligt, at det her, det er ikke en talentfuld film. Det bliver et magtværk. Det kan man mærke allerede fra start. Og plottet er som sagt nærmest ikke eksisterende, og det er bravende kedeligt i øvrigt. Der er ikke skyggen af spænding eller drama bygget ind i det her plot. Manuskriptet er talentløst, karaktererne er flade og uscharmerende, og hovedrollerne er som sagt elendige. Og fjenden, den her fjende, som det hele drejer sig om, vi skal kæmpe mod, dem ser vi slet ikke de første 5 kvarter af filmen. Og det er måske en del af noget fra computerspillet, at det bliver holdt skjult, hvem det er, man kæmper mod. Det ved jeg ikke. Men det gør jo, at vi har ingen fornemmelse overhovedet af, hvem det er, vi kæmper mod i den her film. Og generelt set, så er filmen bare grim og mudret, og der er bare ikke noget, der rigtig virker i den her film. Og jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er, den vil være, fordi hvis det her vil, hvis Wing Commander vil være en slags Top Gun in space, så forstår jeg ikke, hvorfor den er overlæsset med ting, der gør
gør den usej og kikset. Altså, når vi endelig ser den her fjende, så ligner de sådan tøjdyr, og Matthew Lillard er jo voldsomt irriterende, og der er de her grimme ubådsdesigns, der bare virker kikset. Og, så det er ikke, der er intet, der rigtig fungerer i den her film. Så hvis den vil være så sej som Top Gun, så fejler den fuldstændig opgaven. Det kunne selvfølgelig også være, at man vil lave sådan noget, der er sådan lidt satirepræget a la Starship Troopers. Men hvis den her film vil være Starship Troopers 2.0, jamen altså, hvorfor har den så ikke skyggen af selvindsigt eller ironi eller noget som helst andet? Altså, den tager alt grav alvorligt, og vi skal tage det grav alvorligt også. Så den løser heller ikke opgaven på den måde. Og det er også derfor, jeg synes, Wing Commander er sådan en... Den er definitionen på Hollywood, når det er værst. Som så mange andre film, som Hollywood spytter ud, så er der ikke blevet stillet de mest essentielle spørgsmål til denne her film. Hvorfor skal vi lave den her film, Wing Commander? Har vi en historie at fortælle? Har vi noget at byde på? Har det her projekt nogen som helst grund til at blive realiseret som film? Burde det bare være forblevet computerspil? Er der nogen grund til, at den her film, Wing Commander, overhovedet eksisterer? Well, hvis folkene bag Wing Commander havde stillet sig selv de her spørgsmål, og svaret reelt på dem, jamen, så er en ting er sikkert, så havde den her anmeldelse i hvert fald ikke eksisteret, fordi så havde der ikke været nogen film at anmelde. Wing Commander er ude på både DVD og Blu-ray, men de er lidt svære at finde nu. Som sagt, så kan man også leje filmen i en virkelig grim HD-udgave på VOD. Gå ind på ikassenshow.dk for at se mudrede billeder for den her film. Der kan du også abonnere på dette show, og du kan sende besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.